Basalt set er digitale tvillinger af produktionen og fremstillingsprocesserne en systematisk måde at computer repræsenterer ens produktion på de forskellige fremstillingstrin i produktionen, men også den efterfølgende opførsel af de produkter, man producerer. Man kan nogle gange have måske kun geometridata, det vil sige bare et 3D-model af det, du producerer. Og så kan du have nogen, der er langt mere avanceret, hvor du har proces og tooling osv., og hvor tingene er koblet sammen. Jamen, man skal have en digital tvilling, fordi det giver en masse muligheder for at simulere og afprøve nogle ting, som ellers er ekstremt dyre og besværlige i den fysiske produktion. Lad os sige, at du ramper op på en produktionslinje, og ingeniøren har lavet det her produkt, og de har også snakket om og skrevet lidt rundt omkring systemet, hvordan det skal samles og hvordan det skal bygges. Men hvordan får man så lige det kommunikeret til 10.000 mennesker? Sådan som man stadigvæk træner de fleste steder på produktionsvirksomheder, der er det teamleaderen, der fortæller dig, at nu skal du gøre sådan her, eller du kunne gøre sådan her. Det er jo ikke verdens mest sådan effektive måde at lære noget på. Så det vi gør, det er dybest set, at du i stedet for sidder og lærer det ved at træne, hvordan du samler det i en 3D-træningssimulation. Og den 3D-træningssimulation er udelukkende bygget på data, som kommer fra den digitale tvilling. Og det vil sige, hvor skal jeg sætte tingene, i hvilken rækkefølge, med hvad for nogle værktøjer, på hvilken station og på venstre side og højre side osv. osv. Man skal have digitale tvillinger af produktionen for at kunne for det første beskrive sin produktion bedre, for at kunne forstå den bedre, for at få måske også i virkeligheden en mere fælles forståelse i organisationen, fordi det ved man, at digitale tvillinger hjælper på det generelle vidensniveau i organisationen omkring ens produktion, men også for simpelthen at være i stand til at teste forskellige konfigurationer i sin produktion virtuelt, inden at man rent faktisk udfører dem i praksis. Man bruger det for eksempel i støbeprocesser, når man går ind og laver metalstøbte emner. Ja, så går man ind og laver matematiske simuleringer af hele støbeprocessen. Der er noget materiale, der bliver smeltet op. Det fylder formen, så størkner det, og så bliver der opbygget nogle indre spændinger og deformationer. Man får nogle mikrostrukturer i sit emne, som betyder noget for de efterfølgende egenskaber, som det her emne får. Og de beregninger, dem kan man så kalibrere op imod målinger fra sin produktion, der gør, at de bliver meget mere, hvad kan man sige, realistiske i forhold til at forudsige emnets egenskaber til sidst. Så til syvende og sidst, så går det ud på, at man ved hjælp af de her computersimuleringer er i stand til at teste forskellige scenarier for sine emner, forskellige geometrier, forskellige procesparametre og forskellige valg af materialer, for at kunne få så gode emner som muligt.